Velkommen til Christiania TV. Vi er sværter Solomon Sabina og host of the most, Aiden. Vi fortæller jer om kalenderen, og jeg vil lade ordet gå videre til Aiden. Ja. Jeg lægger ud med musikloppen. Onsdag den 9. februar kl. 20.30, Sons of Kemet fra UK på loppen sammen med Winter Jazz. Men det er aflyst, så billetkøber vil modtage information om refusion eller konvertering til gavekort via mail fra TGO. Husk at tjekke spammappen i mailindbakken. Og fredag den 11. februar kl. 21.00, Dean Wareham plays Galaxy on Fire plus More. Den udskydes, men jeg kan lige fortælle lidt om den, fordi vi holder jer også opdateret omkring, hvornår de kommer til at spille helt præcist. Det er næsten 30 år siden, at Dean Wareham dannede Galaxy 500 med Damon Krukowski og Naomi Yang. Så dem kan I tjekke ud, når vi får datoen på, hvornår de kommer an. Lige præcis. Ja. Yeah. Okay. Jamen, jeg vil tage videre med over til operaen her på Christiania og fortælle lidt om, hvad der sker der. Lørdag den 12. februar fra 22-03, der er der Nana's Night DJ Dance Party. Disco DJ Dance Night at the Opera. Og I får lige line up'en her. Fra kl. 22-23, der er der TBA. Og fra 23-24.00, der har vi Chiefer og Gear. Fra 24.00-02, der har vi Markus Voigt. Og 02-03, der slutter TBA igen. Søndag den 13. februar fra kl. 17-kl. 23.00, der er der Open Sunday Jam every Sunday. Husk det. Open Stage, bring your instrument or your beautiful voice for the Open Jam session every Sunday. Så kom i musikkens tegn og hygge jer. Nice. Og så må I endelig ikke glemme, at der er lokaludvalg. Stem og bestem, hvem der skal sidde i lokaludvalget. Kære virksomheder, foreninger med mere på Christiania. Der er snart valg til lokalvalget, og der er brug for jeres stemmer til at få valgt Christianias kandidat ind. På kontaktgruppens opfordring er Hulda Madder tilmeldt som Christianias kandidat. Selve valget vil foregå digitalt fra den 14. til den 28. februar. Det er dog kun medlemmer af en forening, der kan stemme. Så hvis du vil være med til at vælge, hvem der får plads, skal du tilmeldes afstemningen senest 7. februar 2022 kl. 12. Det kan du gøre på vegne af en lokal forening, bestyrelse, råd eller nævn. Og dem er der heldigvis mange af på Christiania. Sådan her stemmer du. Gå ind på World Wide Web, Christianshavns lokaludvalg.kk.dk. Jeg vil lade ordet gå videre. Så vi har taget med over til Christianias Ungdomsklub, Ville Events for 12-17 år i Nitter. Den 10. februar har Danmark fået adgang til Europas absolut stærkeste og største supercomputer, som lige nu befinder sig inde i H.C. Ørsteds Institut. Ungdomsklubben har fået lov til at se supercomputeren Lumi. Skal du med? Så henvend dig til Ungdomsklubben. Fedt. Og så har vi selvfølgelig også noget info fra Sundhedshuset. Hoveddøren er åben fra mandag til fredag fra kl. 12 til 18. Dog bedes du ikke at gå ind, hvis du er testet for positiv corona eller har symptomer. Du kan eventuelt ringe, og de hjælper dig, hvor de kan. Lægekonsultation hver dag, eller hver onsdag fra 15 til 18. Og så vil vi fortælle lidt om, hvad der kommer her efter showet. I vores første time, der har Line fået besøg af saunagodsmester Martin. Og de får en snak om saunakultur. Og så er vi også på besøg hos Birte, som er en af de få, der har været ensom under coronaepidemien. Og her vil hun fortælle sin kamp og glæde af at få en hund som en følgesvend. Ja. Og i anden time, der er der Gong Gong Show fra Fredens Eng. En fest, hvor christianitterne underholder hinanden. Så god fornøjelse. Jeg ser det, vi vil i hvert fald nyde det selv. Tak for den her omgang. Pas rigtig godt på jer selv. Vi er sværter. Host of the most, Aiden. Og Solomon Sabina. Ha' en god aften. Yeah. One love, Christiania TV. We out. Okay.